Hej og velkommen til Den Evangeliske Lærer. Jeg er Pastor Jon. Jeg har simpelthen valgt at slette en af mine videoer, og det gjorde jeg på baggrund af en kritik, som jeg fik, som jeg faktisk synes var berettiget. Det handler om videoen omkring karismatiske strømninger i dansk missionsk kristendom. Jeg synes, der er noget, der kritiserer ved den karismatiske bevægelse, og det vil jeg så lave i den her video i stedet for. Men den sidste video var for generelt, for ukonkret, og det lød som om af mig, at det var en kritik af Dansk Oase, og det var faktisk ikke meningen, men jeg kan sagtens virkelig godt forstå, at det kunne høre sådan. Da jeg genså videoen, så synes jeg faktisk selv, det lød sådan. Så nu vil jeg lave en video, som mere har fokus på den karismatiske indflydelse på den del af kirken, som jeg rent faktisk tilhører. Jeg er ikke med i Dansk Oase og har aldrig været det, men jeg er med i, hvad skal man sige, den mere missionske form for Luthersk kristendom, som man finder i Danmark. Og her er man også præget af den karismatiske fornyelse på godt og ondt. Og jeg vil prøve at komme med en kritik af det. Både noget af det, som jeg mener faktisk er positivt, og noget af det, som jeg mener er negativt. Det kan være, at jeg på senere tidspunkt vil have rette en mere konkret kritik af nogle enkelte tendenser af, eller rettere sagt, nogle enkelte frugter af den karismatiske bevægelse, som startede der i 60'erne. Og det kunne for eksempel være en kritik af New Apostolic Reformation, som er en meget ny inspiration fra det, som man kan sige det sådan. Og det kunne også være en kritik af den gamle pinsekirke. Det ved jeg ikke, hvor relevant det er, fordi så meget præger det heller ikke længere. Men det kunne også være en kritik af Hillsong og deres måde at køre kirke på, eller hvad det kunne være. Altså det kunne være en af de her nyere karismatiske bevægelser, som måske er mere relevant at komme med en direkte kritik af, og måske også en mere tilgang, en anden tilgang til Dansk Oase, hvor jeg måske vil lave noget omkring, hvorfor jeg ikke selv er med i Dansk Oase, og hvorfor jeg er med i missionsbevægelserne i stedet for. Jeg har nogle bøger her, som jeg har læst, og som jeg gerne vil genlæse, som handler om den karismatiske fornyelse, særligt i forhold til den lutherske kristendom. Hvis I synes, at nogle af de her bøger er simpelthen for outdated, eller at I synes, at der er nogle nyere bøger, som jeg også burde have fat i, så hører jeg meget gerne efter og tager det meget gerne til mig. Først nogle af de gamle bøger, som jeg har kigget i, som jeg vil genlæse. Når jeg skal lave en fornyet video, hvis jeg eventuelt laver en fornyet video mere konkret omkring den lutherske karismatik, som har præget meget af den lutherske kirke i verden. Det er for eksempel en gammel sag her, som er helt tilbage fra den karismatiske bevægelses begyndelse. Lutherans and the Baptism in the Holy Spirit. Det er en virkelig gammel sag, og den er heller ikke så lang, men det er også en kritik. En anden lidt ældre sag, den er så udkommet i Danmark, Karismatisk fornyelse og luthersk tradition. Så er der også en gammel sag her, jeg ved ikke hvor aktuel den er længere, men det er i hvert fald en, jeg har kigget i, og det er i hvert fald en historisk bog i forhold til den karismatiske fornyelse, som var kommet ind i den lutherske kirke, det er Kære karismatiske venner af Leif Andersen. Og så er der altså nogle bøger, som jeg har blevet brugt en del af den karismatiske bevægelse, både i Dansk Oase, men også andre steder, også i de missionske bevægelser. Det er for eksempel Den glemte dimension i Gud af Morten Munch, som er udgivet af ProRex og Dansk Oase. Også en anden af Morten Munch, som har en anden, som måske ikke direkte har så meget med det sådan karismatiske, som sådan at gøre, altså i forhold til de karismatiske gaver osv., men alligevel præger den karismatiske bevægelse og også ind i Dansk Oase og missionsk kristendom osv. Det er den, der hedder Det omvendte rige, en bog om Guds rige og kirken. Så er det Tjenestens tre farver, som er en meget udbredt bog i mange forskellige kredse af kirken i dag, som også har nogle ting, som jeg synes er udfordrende, altså særligt nogle definitioner af nogle nådegaver, som jeg synes ikke holder. Så er en lidt større bog og lidt mere gennemgående, men en rigtig spændende bog på mange måder, Genoprettelse af Ole Skjerbæk Madsen.
Og så den sidste bog, jeg har lige lyst til at tage frem her, det er Ved en korsvej, som er en nyere bog, som er en kritik af nogle af de nye karismatiske tendenser, som har præget den lutherske karismatik i nyere tid. Særligt med fokus i Norge, hvor den kommer fra. Ja, det var nogle af de bøger, jeg har tænkt på at genlæse og kigge lidt mere i, og i forhold til, hvis jeg skal lave en video senere, hvor jeg har mere det her konkrete fokus. Hvis jeg har flere bøger, I har lyst til at pege på, så sig til, så tager jeg det meget gerne til mig. Yes, det var sådan lidt en indledning og lidt en undskyldning i forhold til den sidste video. Nu vil jeg prøve at sige noget lidt mere omkring den karismatiske, eller det, som kom i kølvandet, den karismatiske bevægelse i forhold til missionskristendom, som jeg er en del af. Først det positive. Det her med en genfokus af nådegaverne, synes jeg, er positivt. Jeg tror ikke, at man i den missionskristendom har været afvisende omkring nådegaverne. Man har været uforstående over for noget af det, men ikke afvisende. Og noget af op igennem den lutherske kirkes historie, så er der også lidt forskel, om man ser en direkte afvisning af de nådegaver, eller man ser, eller man betragter den tolker den lidt en anderledes måde, end man vil typisk gøre i dag. Noget af det, som kom med den karismatiske fornyelse, synes jeg faktisk er på sin plads, og det var noget, som har sine rødder også i pinsekirken i sin tid, altså forståelsen af tungetalen og profetien, helbredelsen, måske særligt profetien og tungetalen, som jeg synes er noget, som vi kan tage ved lære af, og jeg synes faktisk, at jeg har fokus på noget, som har manglet umiddelbart, så vidt jeg kan se det, i den lutherske kristendom. Da jeg selv kom til tro som 17-årig, kom jeg i missionske kredse, og jeg kan huske, at jeg læste i Bibelen blandt andet 1. Korintherbrev, kapitel 12, omkring nådegaverne, hvor der blandt andet stod det her om tungetale, og så senere i samme brev, kapitel 14, hvor man sådan mere får uddybet, hvordan den her nådegave samt profeti osv. er i funktion. Og der spurgte jeg omkring det her med tungetale, og jeg fik heller ikke en afvisning af, at det måtte man ikke bruge, men alligevel så sagde man, at det skal man være påpasselig med, det skal vi ikke lægge for stor vægt på, fordi det gjorde man i 70'erne, da den karismatiske fornyelse kom i kontakt med den missionske kristendom. Derfor skulle man tage afstand til det, fordi det var usundt. Den tilgang til det, synes jeg, er forståelig. Det er forståeligt, at man oplever noget usundt, men den er heller ikke helt i orden, fordi man kan ikke bare afvise noget, fordi det er praktiseret på en usund måde. Så må man finde ud af, hvad er så den sunde måde. Men altså, en genfokus på de karismatiske nådegaver, som vi kender fra skriften, og som vidt jeg kan se det, også var i funktion i urmenigheden og i oldkirken, synes jeg er helt på sin plads. Så kan man så diskutere, hvordan det skal praktiseres, det er en helt anden historie. Så der er i hvert fald noget af det positive, som jeg mener er meget relevant. Og så i noget, som minder om det, men som nok har rødder længere tilbage, end den karismatiske fornyelse, det er synet på det almindelige præstedømme. Man har altid haft syn på den almindelige præstedømme i den lutherske kirke, forstået på den måde, at alle kristne er præster, ligesom har et noget, der svarer til det levitiske præstedømme. Altså alle kristne er tempelpræster, offerpræster i forhold til tempel. Alle kan bringe takkeoffer osv. Men det har fokus på det almindelige præstedømme, som på en særlig måde kommer i udtryk i noget af det, som Luther har skrevet, måske mere i de pietistiske skrifter. Det her med, at alle kristne har på en eller anden måde noget at bidrage med, at der er forskellige nådegaver. Jeg har tidligere i nogle videoer talt om 1. Korintherbrev kapitel 14, vers 26, som netop handler om det her syn på, at der er forskellige ting, der kommer frem i menighedens sammenhæng. Så det mener jeg faktisk, at de har noget fat i. Den her samme tradition bliver også videreført i de missionske bevægelser. Og det synes jeg er helt fair og på sin plads. Men altså det her ting med en syn på det almindelige præstedømme og nådegavernes funktion, synes jeg er helt reelt og en positiv ting, som blandt andet er kommet fra den karismatiske fornyelse. Så et par af de negative ting, som jeg synes i hvert fald præger den kirkelighed, som jeg kender til, og som jeg kommer fra, den missionskristendom, hvor man har taget noget fra den karismatiske fornyelse, eller i hvert fald også fra den karismatiske fornyelse, som man har taget til sig.
Igen også noget, som muligvis har sine rødder, eller som har rødder helt tilbage til pietismen. Den ene ting, det er erfaringsteologien, og det andet, det er økumenien. Erfaringsteologien, som går ud på, at man kan mærke Gud på en særlig måde, man kan opleve Gud på en særlig måde uden for skriften. Det er for så vidt enig i, at man kan. Gud kan sagtens åbenbare sig uden for skriften, men aldrig imod skriften. Men jeg synes, at i kølvandet på den karismatiske fornyelse, at der kommer sådan en fokus på, at man på en eller anden måde har krav på sådan en erfaring. I hvert fald sådan har jeg oplevet det af nogle personer fra det missionske kristenliv, som er anfægtet, hvorfor de ikke har de her store oplevelser, og hvor kunne jeg godt tænke mig, at jeg talte i tunger, så ville jeg virkelig opleve, at jeg var tæt på Gud. Hvorfor er det, jeg ikke får lov til at erfare Guds nærvær, som de andre gør, når de synger lovsang, osv. Altså de her emotionelle erfaringsoplevelser, som nogle gange bliver talt om. Det er en usund tendens i de kirkelige kreds, som jeg kommer i, mener jeg virkelig. I forlængelse af det, så taler man også om, at Gud på en særlig måde er nær, når vi synger lovsang, for eksempel. Og lovsang er noget særligt, når vi tilbeder Gud, og der er noget særligt her. Der er en kommunikation, der er en relation, som gør sig gældende. Men det er, at Gud på en særlig måde møder os i lovsangen. Og her taler jeg ikke bare om forkyndelsen i lovsangen, men selve det at lovsynge, selv de følelser, der vækker i os, når vi lovsynger, det er altså en usund teologi. Og noget, jeg virkelig mener, vi skal være påpasselige overfor. Der hvor vi får lovet, at Gud på en helt særlig måde er til stede for os i sin forenseske nåde, altså der, hvor han rækker os retfærdiggørelsen, det er i nådemidlerne, i evangeliets forkyndelse, i nadveren, i dåben og i skriftemålet, eller rettere sagt i absolutionen ved skriftemålet. Der har vi nogle særlige løfter knyttet til, at han vil være tilgivende til stede for os. Der er også andre steder, hvor vi hører om, at han er til stede for os i skaberværket, i samvittigheden osv., men det er en anderledes tilstedeværelse, som også er reelt. Men der, hvor vi virkelig erfarer at komme i Guds nærvær, hvor vi virkelig oplever hans kærlighed, hans fremstrakte arme til os, det er i de såkaldte nådemidler. Det er det, hvor vi må have fokus på. Det var det, som har det overordnede fokus for os, og ikke de oplevelser, vi har, når vi synger lovsang, når vi taler i tunger, når vi er sammen i brødrenes fællesskab. Det her er ikke en afvisning af følelser, for selvfølgelig vil der være følelser. Jeg taler bare om det her usunde med, at man på en særlig måde har en oplevelse af, at Gud er særligt til stede, hvis jeg føler ham, hvis jeg har nogle særlige oplevelser. Det er en usund tendens, som i hvert fald også, så vidt jeg kan se, det bliver forstærket i den karismatiske fornyelse. Og så præger også missionskristendom i dag. Den anden side, det er økumenien, tværkirkeligheden. I det missionske fællesskab, jeg kender til, er man ikke økumenisk i den forstand, at man har forkyndelsessamarbejde med ikke-lutherske kirker. Og dog, jeg synes, man forholdsvis ukritisk tager nyere sange til sig, som ikke har rødder i luthersk kristendom. Jeg mener godt, at man kan bruge sange, som ikke har rødder i luthersk kristendom, så man ikke det, jeg siger, men jeg synes også, at man tager nogle sange til sig, som har en usind teologi bag sig. Det kunne være sange helt fra pietismen af, men det kan også være nogle af de nyere lovsange, som for eksempel kommer fra Battle Church eller Hillsong, eller nogle af de her kirker, som absolut ikke er lutherske, som har et helt andet teologisk fokus, end det vi kender fra de lutherske kirker. Der kunne jeg godt tænke mig, at vi var mere kritiske og lærte vores unge mennesker at være mere kritiske. Der er en vis kritik, når vi udgiver sangbøger, I de lutherske missionsbevægelser, så er der selvfølgelig en kritik, både en kvalitetskritik, men også en teologisk kritik. Og sådan skal det også være. Men mange, når vi bruger sange i dag, så er det ikke nødvendigvis fra sangbøger, så er det også andre steder fra. Vi tager nyere sange til os. Og nogle gange er min oplevelse, at det, som er kriteriet for, at man bruger en ny sang, det er, at den er ny. Eller at den vækker nogle særlige følelser hos os. At den er fed. At den er lækker. Og det synes jeg er en farbar vej at gå. Selvfølgelig må en sang gerne være ny, og selvfølgelig må en sang gerne være
lækker, og man bliver glad af at synge den, men hvis den samtidig har en dårlig teologi, og hvis det, man særligt fokuserer på, er, at den skaber nogle følelser i os, så er vi et sted, hvor det er usundt at være, hvis du spørger mig. Fordi så er det netop, at vi sætter musikken ind i det sted, hvor forkyndelsen, dåben, nadveren hører hjemme. Igen, der er selvfølgelig forkyndelse i sangene, i sangenes tekster, og det vil jeg slet ikke tage fra den, men det er mere de her emotionelle erfaringer, vi har, når vi synger lovsang, hvor vi betragter det som Guds særlige nærvær. Det er en farbar vej at gå. Så det økumeniske, hvad betyder det? Det betyder tværkirkelighed, altså at man er fælles. Og selvfølgelig er der en form for usynlig tværkirkelighed, som gør sig gældende. Der findes ikke kun kristne i lutherske kredse. Der findes kristne i mange, mange forskellige kirker. Katolikker, pinsefolk, baptister osv. Der er kristne, troende kristne overalt, som vi kommer til at møde på den nye jord. Årsagen til, at vi ikke skal have læremæssigt fællesskab med de her, det er fordi, at de ikke har fat i den lange ende, hvis jeg kan sige det sådan. Når jeg er lutheraner, så er det netop fordi, jeg tror, at den lutherske lærer er i overensstemmelse med skriften. Så er det fordi, jeg tror, at det er den rette lærer. Og derfor så mener jeg ikke, at det baptistiske dåbssyn for eksempel er et udtryk for den rette lærer. Det er forkert, det er en usund tendens. Og det samme med den gamle, klassiske pinseteologi om åndsdåb, det er noget usundt, det er noget, som ikke stemmer overens med skriften, hvis du spørger mig, og derfor er det ikke noget, jeg ønsker at tage til mig. Sagt på en anden måde, jeg mener, at de her teologier, som de her forskellige kirker står, er på gale veje, de er forkerte, og derfor bør vi ikke have forkyndelsesmæssigt samarbejde med dem. Vi kan sagtens have et broderligt kærlighedsfællesskab med dem, og det synes jeg, vi skal have, men ikke et forkyndelsesamarbejde, fordi vi er uenige om helt centrale teologiske punkter. Så, hvis jeg skal opsummere her, den kritik, jeg har lyst til at komme med de karismatiske strømninger, som er kommet ind i dansk kirkelighed, som også har rødder, som går længere tilbage af den anden karismatiske strømninger, det er særligt den her erfaringsdimension. Ikke der, at der er en erfaringsdimension, men at man gør den her emotionelle erfaringsoplevelser til noget helt særligt gudsnærvær noget. Og så det her med det økumeniske, at det vigtigste er, at man nu elsker hinanden. Det vigtigste er, at vi kan være sammen omkring det, vi virkelig tror på, underforstået. Dåben, nadveren er ikke det, som virkelig betyder noget. Det kan vi have for os selv, men det, som virkelig betyder noget, det er, at vi alle sammen elsker Gud. Yes, det var så den nye video, hvor jeg håber, I oplever, at den er lidt mere saglig og knap så meget efter vores venner i Dansk Oase. Så må vi se, om der kommer en ny video i forhold til det på et tidspunkt, men så det bliver i hvert fald ikke lige nu. Tak for nu, og Guds velsignelse til jer.